Hvad betyder den nye verdensorden for Europa? Det undersøger jeg i denne serie. Og i det her program, der ser vi nærmere på demokratiernes tilbagetog på den internationale scene. Spørgsmålet er, hvad de europæiske lande skal gøre ved demokratiernes krise, og om det skal have betydning for EU's udenrigspolitik. Det diskuterer jeg med mine to gæster. Mit navn er Christian Foller. Velkommen til. Og også velkommen til mine to gæster. Marlene Wind, professor ved Københavns Universitet, hvor du forsker meget i EU. Kan du sige lidt om, hvad er det, du har fokus på især? Ja, lige i øjeblikket de sidste mange år har det i høj grad været retsstatsprincippet, det der hedder rule of law på engelsk. Og de mange store, de udfordringer, vi ser, ikke bare i Europa, men også i resten af verden, men mit fokus er primært på, hvordan EU skal håndtere de her spørgsmål internt i det europæiske samarbejde. Og også velkommen til dig, Jonas Plesner. Du er direktør for Alliance of Democracies Foundation. Hvad er det for en fond? Det er en demokratifond, som Anders Fogh Rasmussen, den tidligere statsminister og NATO-generalsekretær, stiftede tilbage i 2017, og hvor jeg så har været siden 2018. Og den går kort sagt ud på at udbrede demokrati og frihed over hele verden. Så vi ser gerne en verden med færre diktatorer og med mere demokrati og frihed. Og det gør vi igennem en forskellige række aktiviteter. Vi har blandt andet et årligt Københavns demokratitopmøde, som vi har holdt over et par år, og har også en række aktiviteter inden for demokrati og teknologi. Og jeg har inviteret jer her for at prøve at tale om demokratiernes krise på verdensplan, og hvordan EU skal forholde sig til det. Der, til at starte med, så vil jeg så spørge ind til det her med den her krise. Man talte jo fra 70'erne og frem, at man havde en demokratiseringsbølge, men de seneste årtier, så begynder det mere og mere at ligne en autokratiseringsbølge, kunne man sige. Hvad skyldes det egentlig, Jonas? Hvorfor er demokratierne i krise? Ja, det er rigtigt. Vi havde den der optimisme efter den kolde krig, og hvor vi jo fik en række nye demokratier. De kom også ind i EU, og så troede vi egentlig, at den simpelthen bare fortsatte, at så kom der nu bølge efter bølge. Lige i de her uger og dage er det jo 10 år faktisk, for det man dengang kaldte det arabiske forår, hvor man også troede, at nu ville det skabe en række demokratier i den arabiske verden. Det skabte så et enkelt Tunesien, som vi så skal holde fast i som en positiv historie, men det er rigtigt, at den overordnede historie er mere egentlig et tilbagefald, når man ser forskellige målinger på demokrati i verden, både det hos Freedom House og hos The Economist, som er nogle af dem, der laver nogle af de mest toneangivende indeks over det her. Men jeg vil stadig nuancere det lidt, og bare lige sige, man ser jo også det andet. Man ser jo også folk i Hviderusland, i Burma i de her dage med militærkuppet, der går på gaden, fordi de gerne vil fastholde demokrati. Så det er jo heller ikke, når man tager meningsmålinger på folk overordnet, og det har vi faktisk også gjort der i Demokratifonden Alliance of Democracies. Og der viste for en ret stor meningsmåling, vi lavede sidste år, at 78% globalt set gerne vil have mere demokrati. Så på den måde er der stadig befolkninger en lyst til mere demokrati og frihed, men det er rigtigt, at på det hele overordnet, så går det tilbage. Og lige i år har vi jo den ekstra komplicerede, vi har hele pandemien oveni. Så når man ser tallene i år, ser de helt skrækkelige ud, særligt The Economist Index, fordi at de civile frihedsrettigheder jo også er sat gevaldigt tilbage, også i de fleste etablerede demokratier. Det håber vi jo selvfølgelig bare er et midlertidigt lille blip, indtil vi har pandemien under kontrol og dermed. Men ja, men desværre ser det overordnet billede ikke længere sådan rosenrødt ud for demokrati. Ja, og man har de her index, Economist Index, Freedom House laver også sådan nogle ranglister over, hvor demokratiske landene er, og der ser vi altså en tilbagegang. Marlene, du har beskæftiget dig meget med EU gennem mange år. Du har også været en aktiv stemme omkring udviklingen i Europa. Og du er en af dem, der også mener, at demokratiet er i krise i Europa, eller i hvert fald i visse europæiske lande. Hvorfor ser vi også den krise sprede sig i Europa? Jeg tror simpelthen, vi var for naive og for optimistiske dengang. Blandt andre din chef, Anders Fogh Rasmussen, åbnede the gates til de nye lande. Og det er ikke fordi, det her det skal være sådan et show. Østudvidelsen. Ja, østudvidelsen. Ja. Det er ikke fordi, jeg mener, at vi skal stå og hamre de lande særligt oven i hovedet. Men det er altså der, vi har nogle udfordringer. Og vi var nok naive i forhold til, hvor hurtigt det vil gå at få de her lande fra en postkommunistisk tilstand til en demokratisk tilstand.
Så man har nok været for hurtig. Man har jo en hel masse kriterier, når et land skal ind i EU. Kalder det Københavner-kriterien, men der findes altså også traktater og alt muligt andet, de skal leve op til, og kommissionen monitorerer nidkært hvert lands retsstatssituation, demokrati, er domstolene uafhængige, er der et civilsamfund, er der frie medier osv. Men når først et land er kommet ind i EU, så er det som om, så er der ikke rigtig nogen, der overvåger noget længere. Og der har man simpelthen været for dårlig til stats- og regeringscheferne dengang, man lavede østudvidelsen, og sige, at der også efter, at lande er kommet ind i EU, skal være en bremse, man kan hive i simpelthen, så man ikke ender i den situation, vi er endt i nu, hvor vi har især et land, Ungarn, men Polen er på vej meget hurtigt i samme retning. Og i øvrigt er der flere lande, som er på vej i samme retning, især Tjekkiet og Slovakiet og Rumænien, Bulgarien. Men der har man simpelthen ikke haft nogen redskaber til at se, hvad der foregik. Så det er meget, meget pinligt, synes jeg, for EU. Og jeg mener helt klart, at det er noget, som kan ende med at underminere, trække tæppet væk under hele den legitimitet, som EU har bygget op. Fordi i skåltalerne, der taler vi jo alle sammen højt om demokrati. Og Angela Merkel, den tyske kansler. Europas moralske supermagt, og den tyske kansler indtil videre, hun går af her i efteråret, regner man med, er meget højlydt og har været meget insisterende på de her værdier. Men der er ikke rigtig sket noget. Man har ikke haft viljen. Og man har måske heller ikke haft redskaberne. Det er der en debat om blandt eksperter, om det er viljen, der er det store problem, eller det er redskaberne, som vi ikke har haft indtil nu. Men det er potentielt en kæmpe bombe under det europæiske samarbejde, er min vurdering. Det er din vurdering, ja, og det kan vi komme tilbage til forhåbentlig senere i programmet. Jeg kunne tænke mig at spørge jer begge to, altså det er jo en fænomen, vi ser sprede sig, ikke bare i Europa, men jo altså på verdensplan, og ofte i samfundsforskning, så prøver man jo også at beskæftige sig med, hvad er det så, der er baggrunden for det? Hvorfor sker det her? Hvad er det egentlig, der fremmer den udvikling hen imod autokratisering og skaber demokratiernes krise? Hvad mener I der? Hvad er det for nogle fænomener, der presser den dagsorden frem? Altså, der er nogle af dem, der er meget individuelle i landet, men det er helt klart, altså eroderingen af at demokrati egentlig består af flere dele. Jeg tror, vi har nok haft for meget fokus på bare at folk bliver valgt, og at folk gennemfører valg, er det jo klart, som også er Malenes forskningsområde med retsstaten, altså det er jo også hele, hvordan er det fundament rundt om det, og det er jo det, der bliver undermineret tit i mange af de her ting. Altså mange af de her, vi vil sætte i den her semi-autokrat-kategori, ikke? En Erdogan i Tyrkiet, en Duterte i Filippinerne, en Orbán i Ungarn, altså de er jo blevet folkevalgt, og bliver jo sådan set også i hvert fald Orbán flere gange jo genvalgt til det, så det er jo ikke sådan, at de på den måde er demokratisk fuldstændig illegitim, men det er jo fordi, de så tager nogle skridt, når de har magten, hvor at de faktisk eroderer nogle af den frie presse, de eroderer forholdene for mindretal, og på den måde jo sådan set udhuler demokratiet indefra, og det er jo det, der sådan set er det nye problem, er at man ser det, så det er jo ikke fordi, de bryder helt fundamentalt med demokratiet, som rykker over. Det kan det så være, at det bliver fristet i senere at blive en Xi Jinping eller en Putin. Og selv Putin har jo sådan set også kørt stadigvæk valg i Rusland. Så det er jo det skred der, der har været i gang, og der har vi nok ikke været kigget nok før på, at demokrati har de her to komponenter for at være et liberalt demokrati, at det også skal være den liberale del, at frihedsrettighederne skal være beskyttet ordentligt, ikke? Og det kræver stærke institutioner. Det kan man sige selv i USA, der jo er det store fyrtårn i den demokratiske verden, er jo været udsat for noget af en lille bid af det samme med Trump, at alle de forskellige institutioner er jo blevet virkelig stresstestet af at have en præsident, der helt klart havde sådan autokratiske og fuldstændig selvoptaget interesser i at drive præsidentskabet. Ikke? I det tilfælde må jeg så samlet alligevel se team i USA, har institutionerne holdt. Ikke? Men det er jo det, der så mangler i nogle af de andre lande, er, at når du så får en meget stærk leder ind, der har et folkeligt mandat, og så ligesom driver det til at sige, jamen nu laver jeg også nogle ændringer grundlæggende af, hvordan retsstaten fungerer for alle. Så kan man sige, en krise for liberalismen måske også især, og de institutioner, der
forsvare den dagsorden. Marlene, i forhold til samfundsforskning, så kunne man jo sige, er det også sådan noget som globalisering, stigende ulighed? Er det nogle af de fænomener, der på tværs af verdens lande driver sådan en udvikling frem? En krise for vores samfundsorden? Ja, det er der rigtig mange, især på venstrefløjen, der meget gerne vil fremhæve, at det her med, at der er mange, der har tabt på globaliseringen. Jeg tror helt sikkert også, at der er noget om den snak. Jeg tror i det hele taget, det er svært at sige, at der er kun én forklaring. Jeg tror, der er mange forklaringer, og de er netop, som Jonas også siger, forskellige i forskellige lande. Men der er alligevel nogle ting, der er ens. Og det her med kultur, altså det her med at identitet. Rigtig mange af de her lande, hvis man sammenligner Polen og Ungarn især med Ukraine, som ikke kom med i EU i 2004, jamen de har jo haft en massiv økonomisk fremgang. Alligevel er det her sket. Så der må være noget andet, der forklarer, at vi alligevel har set en søgen efter noget, der giver mening, noget, som giver identitet. Så jeg tror, at det handler rigtig meget om, at en stærk leder i de her lande i hvert fald har været meget dygtig til, måske også kynisk, det er i hvert fald min analyse, kynisk til at ligesom finde ud af, hvilke knapper skal der trykkes på for at skabe sådan en kamp for nationen, en kamp for os, som næsten som sådan en stammetænkning. Og især Orbán har været rigtig, rigtig dygtig til det, og trykke på de her knapper, det her også med at tale meget om migration, som er ved at overregne Ungarn. Og hvis du så samtidig har haft en leder, som uden nogen har interveneret og gjort noget ved det i 10 år, har fjernet den fri meningsudveksling, har sat sig på medierne på den her meget snedige måde. Den amerikanske professor Kim Lane Sheple, fra Princeton University, hun taler om autokratisk legalisme, altså autocratic legalism. Og med det mener hun, at den her type ledere, det gælder også Putin, det gælder også Erdogan, de er bare gået længere endnu. Men det vi ser med dem, det er, at de bruger juraen til at underminere demokratiet. Først så sker der det, som Jonas talte om, med at man lige så stille går væk fra at insistere på, at demokrati også handler om rule of law, også handler om forfatninger, også handler om mindretal, uafhængige domstole, fri presse og de der liberale ting. Så nøjes man med at sige, det har vi også lidt en rem af i Danmark, hvis flertallet vil, hvis der er 90 mandater, så gør vi da bare det. Ikke? Så er det demokratisk legitimt. Men er det nu også det? Det kunne jeg i hvert fald godt tænke mig at sætte spørgsmålstegn ved, og det har jeg gjort i min forskning. Og det interessante er jo, at hvis du kigger tilbage til det, der skete efter 2. verdenskrig, så var der sådan det man kalder en konstitutionel bølge, hvor man selvfølgelig især i Tyskland var meget opmærksom på det her med rule of law og stærke domstole, der skulle holde øje med parlamenterne, om parlamenterne gik for langt i deres lovgivning. På grund af erfaringen med nazismen. Lige præcis, på grund af Nürnberg-lovene og forfølgelsen af minoriteter. Og det har man så også insisteret på i forhold til udvidelsen og i forhold til EU's eget fundament, stærk domstol. Men med populismen, så har vi jo set flere og flere sat spørgsmålstegn ved, er det nu rimeligt? Fordi hvis folket vil det og det og det og det, så skal der ikke komme nogle elitære dommere og beskytte nogle rettigheder, som vi ikke som flertal ønsker skal beskyttes. Så der er sket et skred af min vurdering i vores opfattelse af demokrati de senere år. Ja, og den ungarske leder Viktor Orbán, han kalder det illiberalt demokrati, ja. Og taler om, at demokratiet er i krise, og det liberale demokrati er svagt. Derfor har man brug for det illiberale demokrati. Og den stærke leder er han jo også et eksempel på, at det kan man vel sige, Jonas, den her autokratiseringsbølge, vi lever også i en tid præget af stærke ledere, den stærke mands tid, kunne man sige. Trump, Johnson, Macron for sin vis også. Altså, hvorfor vinder de frem, de stærke ledere? Man kunne måske endda nævne Mette Frederiksen. Ja, altså nu, jeg tillader mig at trække det lidt over et andet, et stort dyr åbenbaring, vi ikke helt har fået nævnt endnu, altså Kina og Xi Jinping, og den rolle, det vil sige, der har man egentlig nok den største autokrat på verdensscenen, og der virkelig har trukket
fra at kineserne havde jo hele tiden et kommunistparti, der styrede dem, men havde den her gradvise regimeudskiftning i toppen med et system, som han har fuldstændig sat over styr og ligesom udnævnt sig selv til leder nu på livstid. Og også ikke bare har sagt, at demokrati og frihed ikke skal vinde, altså vestlige demokrati og frihedsret ikke skal vinde indpas i Kina, men også ser dem faktisk som en trussel mod Kina globalt. Så det er klart, og det, som han har, er hele den her digitale autoritære model, som også virkelig begynder at have en vis tiltrækningskraft for andre lande at sige, at man kan eksportere en model, hvor man godt kan styre befolkningen, og man kan egentlig godt have en vis grad af frihed, men man bruger bare alle de her nye sociale medier og alting faktisk til kontrol af befolkningen til hele tiden at holde øje med, hvor er den på vej hen. Og der har Kina jo udviklet sig til den her digitale autoritære model, og som de i stigende grad også med det her projekt, de har med det, der hedder Belt and Road, som er sådan primært infrastrukturforbindelser over hele verden, men også digitale forbindelser og kunne eksportere det her. Så på den måde står vi faktisk også, det er overhovedet ikke det samme som den kolde krig, men vi står værdimæssigt også lidt i en helt anden kamp, end vi har gjort tidligere, fordi at mange lande har et alternativ der i Kina, og man ser det jo også med nogle af de her europæiske stærke mænd, vi lige talte om, Orbán, rækker jo gerne ud og siger, jamen, så spørger jeg kineserne om noget finansiering, hvis jeg ikke kan få strukturfonden af EU, der tror med det, som en af repressalierne mulige på den demokratiske tilbageskridt, der foregår i Ungarn. Så på den måde der spiller Kina også ind. Så jeg vil sige, den drejning, der er sket i Kina, som er trist for folk, som mig selv har fulgt Kina i mange år, og man havde håbet, at de vil handle med dem, at så bliver de gradvist mere som os, og nu er det helt klart valgt, i hvert fald under Xi Jinping, at det er overhovedet ikke den retning, de vil. Ikke? Så dermed er der også kommet et alternativ, som autokrater i en spe, de ligesom kan spejle sig lidt i at sige, det kan faktisk godt lade sig gøre at styre sådan en, for vi plejer jo netop at sige, at med internet, tilbage til Bill Clintons famøse kommentar om, men at hvis man prøver at kontrollere internet, og hvis kineserne prøver at kontrollere det, så er det ligesom at hamre sådan en budding med et søm op ad væggen, ergo, det kan ikke lade sig gøre. Og det kan man se, kineserne er jo lykkedes totalt med faktisk at skabe sådan en den her digitale model, hvor de bruger overvågning, ikke? Og pandemien her har så forstærket det enormt meget ude hos dem. Men som jo mange også begynder også lidt i Vesten at se, men det er alligevel succesfuldt, ikke? Altså, de kan jo gå rundt i godt nok er det sådan et stort friluftsfængsel, men alligevel, ikke? Når vi selv sidder derhjemme på Zoom, så, og man så ser sådan en eller anden fest i Wuhan nu, og udendørs, og tænker på, hvordan det var for et år siden, ikke? Og så hvor vi står nu. Ja, mange taler om en fascination for statskapitalismen, også den kinesiske styres evne til at skabe vækst, men EU har jo så også nu betegnet Kina som en systemisk rival, netop fordi de fremmer alternative regeringsformer, altså autokrati, for nu at sige det lige ud. Men Marlene, en af de kriser, vi også ser, det er jo faktisk blandt europæerne og også amerikanerne og resten af den vestlige verden, at borgerne faktisk også begynder at miste troen på demokratiet. Og nu har vi jo ellers haft en periode på 20-30 år, hvor vi fejrede, at vi vandt den kolde krig, og nu skulle vi sprede demokrati til resten af verden. Og så står vi her i dag og begynder at se krisetegn internt i vores egne lande, også Danmark og resten af de vesteuropæiske lande, hvor troen på demokratiet er hastigt dalende. Vi kan se i tallene fra World Value Surveys, at under halvdelen af de unge europæere anser det for essentielt at leve i demokrati. Og hver sjette unge europæer mener, at demokratiet er en dårlig eller meget dårlig måde at styre landet på. Hvorfor går det den vej også i vores egne lande? Ej, men altså, det må jo handle om, at vi ikke får klædt de unge mennesker ordentligt på i skolen og får diskuteret med dem netop, hvad er alternativet, hvordan vil et autokrati for eksempel indskrænke deres frihed, hvis de bliver overvåget konstant, hvis de bliver fuldt hvert skridt, de tager. Så tror jeg nu nok, at de måske vil tænke sig om to gange. Men det er jo rigtigt nok, at den yngre generation har det langt mindre svært med det her overvågningssamfund. Altså hvor vi andre til, nu har jeg ikke selv piger, jeg har sønner, og de kunne aldrig drømme om at lægge noget op på noget som helst social medie. Men man hører jo om mange unge, som poster alt muligt om sig selv, velvidende, at hvis du først gør det, så er det ude i alle mulige hjørner af internettet og kan misbruges. Men der er nok en generationsting der, at de unge simpelthen ikke opfatter det her med digitalisering og,
og sociale medier som noget, der kan bruges til noget grimt også. Og det er helt klart en fejl på vores generation, at vi ikke har lært dem det. Fordi det er, tror jeg, en af grundene. Plus selvfølgelig den her polarisering, vi ser i ekstrem grad i USA, hvor vi har simpelthen en halvdel af befolkningen, der kun ser én type nyheder og får én type informationer, og så den anden halvdel, der ser en anden type nyheder. Og den polarisering er jo fuldstændig vanvittig, og den bidrager til, at du får sådan en kultdyrkelse af politiske ledere. Hvis du kontrollerer medierne, så kontrollerer du også folket. Og det er sådan set også det, vi ser ske i Ungarn og Polen i øjeblikket, hvor Orbán i årevis har gjort det meget snedig. Han har ikke smidt journalister i spjældet, sådan som det sker i Kina, det sker i Tyrkiet, det sker i Rusland. Nej, han gør noget meget smartere. Han er i virkeligheden meget bedre begavet autokrat end nogen andre. Fordi det, han gør, det er, at han sætter sine venner ind, loyale støtter ind på redaktionslokalerne, og så kalder han stadig mediet det samme, som det hed før, og så får han simpelthen skabt en bestemt type hvad skal man sige, kommunikation den vej, som man måske, hvis man ikke lige er opmærksom, tror, nå, jamen, det er jo det medie, vi kender, men der sidder så bare nogle loyale støtter i stedet for. Så har han også samlet medierne i noget mediekonglomerat, hvor man uddeler sendelicenser og reklametid. Og den form for sådan en, det er jo det, jeg før kaldte autokratisk legalisme, det er jo egentlig inden for rammerne, og det er også derfor EU, det har været så svært for EU at gøre noget, fordi det han siger, det er jo, jamen kig på Italien, kig på Frankrig, der har du også Danmarks Radio, vi har også altså politikere, der sidder i bestyrelsen. Hvordan skelner du lige den måde, altså den ekstreme måde, det sker på i Ungarn, Polen, det samme, hvor man også er begyndt at opkøbe store mediekonglomerater og i det hele taget centralisere medieflowet. Det er virkelig en udfordring. Så polarisering og heltedyrkelse, kultdyrkelse, adgang til bestemte nyheder for en stor del af befolkningen, det fører jo også lige præcis en bestemt sted hen, nemlig til genvalg. Fordi hvis du kun får din information fra de statslige medier, og det er en leder, der sidder på de statslige medier, jamen hvor skulle du så vide fra, at der er et alternativ, og hvordan skulle du så få efterforsket det, som er den store udfordring i nogle af de her lande, nemlig korruption? Det er i hvert fald også det, som EU har kritiseret omkring udviklingen i Øst, især i Ungarn. Jonas, det man også ser, det er jo, at hver sjette unge europæer eksempelvis støtter ideen om et militærstyre, og at mange også støtter, at eksperter skal træffe beslutningerne i stedet for folkevalgte, og særdeleshed ønsker en stærk leder, som slet ikke behøver at bekymre sig om parlamentet og demokratiske valg. I arbejder med at fremme demokrati. Beskæftiger I også med den her krise internt i Vesten og i Europa, og den her manglende tro på demokratiet, særligt blandt unge? Ja, det gør vi også. Altså, vi laver en del initiativer inden for hvad hedder det, teknologi, og der har vi faktisk nogle altså, kan man sige, medielæringsredskaber, fordi at du ser op til valg, at man jo kan gå ind, både fremmede magter, som Rusland gjorde i 2016 i det amerikanske valg, og også andre steder, og ligesom blande sig igennem og sende falske historier ud på sociale medier, eller være med til at blæse forskellige historier op. Og der kan man sige, der står vores unge generation i år for at skulle blive digitale medborgere på de her nye præmisser. Ikke? Så der har vi for eksempel lavet inden for noget, der hedder deepfakes, og hvis folk ikke lige ved, hvad det er, altså, så er det, hvor du faktisk kan lave en falsk kopi af, det kunne være dig, der står der og fortæller, og så siger du et eller andet, der er helt skørt, i stedet for det, der bliver dit næste spørgsmål, og så ryger det ud på sociale medier og YouTube, og hvis du så er en kendt politiker, og det er lige op til en valgkamp, så kan det jo have en kæmpe effekt på det. Og der har vi for eksempel lavet nogle forskellige læringsredskaber, også lavet et spil, hvor man er en politisk kandidat, der lige har tabt et valg, og så gennemgår nogle af de forskellige ufine trick, der kan bruges på nye. Så der prøver vi at sige, at være med til at sige, at den næste generation skal have nogle digitale værktøjer. Men det er selvfølgelig nogle bekymrende tal, de der, du har. Både kombinationen af folk gerne vil have militæret og vores teknokrati. Jeg ved ikke, om de ser det som det samme. I USA taler de jo i hvert fald tit om generalerne. Det var noget, Trump elskede at tale om generalerne. Måske skulle vi have en ny form for, ligesom man havde folk ud som ulandsfrivillige før, prøve at komme og være i sådan et autoritært eller semi-autoritært system i et halvt år, så kan jeg love dig for, jeg har et eksempel, en i fonden, som vi
har fået som relativt trofast følge, som var i Kina, og så bare lige vil teste de der ting og prøve at skrive på sin WeChat, længe leve Hongkong, og ligesom blev udsat for solide chikaner, havde svært ved at få sin grad, og med samarbejde, altså, jeg tror i hvert fald, hun er ret overbevist nu om, hvorfor demokrati er værd at forsvare. Så jeg tror også, at vores unge tager det her meget for givet, og ikke har prøvet de der oplevelser af, jamen hov, du kan blive chikaneret af myndighederne for en enkelt ting, du lægger op på sociale medier, eller et eller andet, som jo er virkeligheden i nogle af de lande. Men når man så først har prøvet det, så vil de jo gerne, og det er der, hvor jeg vil tilbage til optimismen. Altså, vi ser jo også Hvide Rusland i øjeblikket, unge mennesker, der går på gaden. Vi ser Navalny, der i Rusland, der formår at mobilisere også unge, der går i minus 50 grader og demonstrerer mod korruption i Rusland og for en anden fremtid. Ikke? I Ukraine, der har vi jo de unge, de døde jo med det EU-flaget rundt om sig på Majdanpladsen der, ikke? Og hvor du jo ikke kunne få nogle særlige danske unge til at blive meget ophidset over EU-fladet. Så jeg vil sige, der er også en anden del af, at du ser den der spiren rundt omkring i verden stadig for frihed og demokrati. Så den synes jeg også er vigtig hele tiden at holde fast i, at den er der også. Men det kunne være, at EU skulle overveje, om den der togbillet, man får, når man bliver 18, skulle gå til et ikke-demokratisk land i stedet for et andet EU-land. Så kunne det være, at folk kunne få oplevet, hvordan det er at bo i et diktatur. Her mod slutningen her, så vil jeg jo så gerne høre, hvad konklusionen skal være i forhold til Europa og den nye verdensorden, som jo er temaet for den her serie. Fordi EU har jo også haft som mission at sprede demokrati og menneskerettigheder rundt om i verden, og det er også nogle af de kriterier, vi står meget fast på, når vi skal optage nye lande i fællesskabet. Men spørgsmålet er vel så, i den her nye verdensorden med de her stærke magter, der direkte er antidemokratiske, hvad skal vi så gøre? Skal vi stå fast på at sprede demokratiet? Har vi magten til det i den nye verden, eller skal vi fokusere mere på at sikre, at vi ikke mister demokratiet herhjemme i Europa? Hvad tænker du? Jamen altså, jeg synes først og fremmest, vi er nødt til, det er så også, fordi nu har jeg EU-kasketten på, kan man sige, ikke? At det er helt afgørende, at vi inden for EU's grænser i hvert fald siger, at vi er så bundet op på hinanden, så hvis vi ikke har et fælles demokratisk grundlag, så kan jeg ikke rigtig se, hvad vi skal med det europæiske samarbejde i virkeligheden. Jeg ved godt, det lyder ret vildt, men det mener jeg faktisk. Og jeg mener, når vi har kunnet sætte lande under administration under finanskrisen, for at have hvad skal man sige, brugt for mange penge, hvordan kan det så være, at vi ikke kan gøre det samme, når det handler om vores helt basale værdier? Og der skal vi lige huske på, og det synes jeg er ret vigtigt, at det her handler ikke bare om, at vi sidder i Vesten og sådan føler os gode i forhold til den måde, man har demokrati på i nogle af de nye lande. Det handler jo om, at hvis ikke vi har et indre marked, der hviler på de her principper om magtens tredeling, uafhængige domstole, som du har fuldstændig tillid til, jamen, så kan du jo heller ikke operere i det indre marked som entreprenør, som virksomhed. Så det er altså fuldstændig indiskutabelt. Så man skal skelne meget mellem, at man skal insistere på, de basale spilleregler bliver håndhævet og bliver respekteret, og så at landene individuelt selv må finde ud af, hvordan de i øvrigt vil indrette sig. Og det er altså meget vigtigt, fordi der er mange af de her lande, de har meget travlt med at fortælle, at når ja, det er bare fordi, I ikke kan lide vores demokratiform. Jamen, demokrati kommer altså ikke i flere versioner. Det er det liberale demokrati, som man har sagt, man ville være en del af, da man kom ind i EU. Der er ingen, der har tvunget nogen ind i EU. Så det mener jeg simpelthen er en forudsætning for, at det her projekt overhovedet lever om 20 år. Så det var hvad skal man sige, den ene ting. Og den anden ting, tror jeg, er meget vanskeligere, fordi vi har jo set med det dybt problematiske pressemøde og rejse til Moskva for at tale Navalny's sag, som Josep Borrell, EU's udenrigschef, havde for noget tid siden, at det er meget, meget svært. Jeg siger ikke, at man skal lade være med at prøve at argumentere, fordi det er en del af vores DNA i Europa, det er demokrati og menneskerettigheder. Så det skal vi selvfølgelig blive ved med at insistere på, men jeg er ikke særlig optimistisk, vil jeg sige, i forhold til, om det rent faktisk kan lade sig gøre, fordi vi er jo også meget pragmatiske. Vi vil gerne have en aftale med Kina om investering, og vi vil alligevel også have lov at fordømme, når de slår ned på de muslimske mindretal. Så vi går ligesom på to ben, og det tror jeg ikke har særlig stor respekt i et autokrati. Der tror jeg simpelthen, at de ryster på hovedet og tænker, kan I bestemme jer? Vil I lege med os, eller vil I ikke? Ursula von der Leyen siger jo, at vi skal lære at tale magtens sprog. Et af de store problemer for Europa, det er jo,
at vi rent militært ikke er så stærke, og vi står heller ikke sammen. Vi har ikke en Europa her, det har der været tale om, men det er ikke en realitet endnu i hvert fald. I forhold til at sprede demokrati, Jonas, er USA er det så stadig vores vigtigste allierede? For der er jo tale om fra Bidens side at skabe sådan en alliance af demokratier. Det var også noget, den tidligere præsidentkandidat John McCain talte meget varmt om. Kunne det være vejen frem for Europa? Række ud til amerikanerne igen, og så kan man sige, forsikre hinanden om, at vi skal stå fast på det transatlantiske partnerskab? Jeg nikker jo meget allerede under spørgsmålet. Altså, fonden, jeg arbejder for, hedder jo Alliance of Democracies Foundation, så vi er jo sådan set stiftet med det formål at skabe en alliance mellem demokratier. Og jo på den måde, jo synes jo, der sker nogle gode udviklinger i år. Man har UK, altså Storbritannien, som er formand for G7, altså gruppen af de 7 industrialiserede lande, og de planlægger at udvide det til sådan et demokratiernes 10 lande, hvor de så bringer 3 nye demokratier, eller 3 nye medlemmer, som er demokratiske, Indien, Sydkorea og Australien ind. Rigtig god nyskabelse. Biden, som jo kom til som præsident, vil gerne lave sådan et summit of democracy, altså ikke nødvendigvis kun blandt demokratiske lande, men også bredere med civilsamfundet omkring demokrati. Så alle de ting er jo ting, vi ser som gode trædesten hen mod det. Og der er jo virkelig nogle af de områder, hvis vi gentager det digitale, hvor man kan sige, det at få sat standarder fra den frie verden og sige, hvordan er det, hvad er det for nogle regler, vi vil have sat ned for, hvad skal være i orden med ansigtsgenkendelse, hvad skal være i orden på mange af de områder. Fordi hvis ikke vi gør det, så har Kina allerede et helt sæt af standarder, de har sat for det, og dem er de villige til at eksportere til rigtig mange andre dele af verden. Så derfor er det super vigtigt, at vi laver et samarbejde netop mellem demokratier. Så på den måde er det blevet endnu mere vigtigt, egentlig med et samarbejde mellem demokratier. Og så måske lige for at tage, at vi får svage spørgsmålet, det er mit bud. Nej, fordi jeg synes egentlig det, at det også er en indenrigspolitisk dagsorden, og også noget, jeg argumenterede for i forhold til i USA-sammenhæng, at sige, der, hvor der er nogen, der har sagt, jamen nu giver det ikke længere mening efter den 6. januar angrebet på kongressen, at Biden laver sådan et topmøde, nu siger, jo, fordi så har du også et på nogle punkter lidt mere ydmyg i USA, der siger, ja, vi har også vores egne udfordringer. Så det er vi helt klart med på, og vi skal alle sammen ligesom blive ved med at give noget til demokratiet for at genskabe det og for at holde det vitalt. Og det gælder både i Europa med de udfordringer, som vi jo skitserede her i programmet, og det gælder også i USA. Og det synes jeg egentlig gør os nødvendigvis svære. Det gør os også stærkere at sige, jamen demokrati er hele tiden en proces, hvor vi prøver at rette det ind og, at komme på rette kurs igen. Og så det er også det budskab, og derfor har vi jo også, er der jo stadig, altså der er jo folk i Burma der er nu her med militæret, der tager over og siger, at det her det er bare en blindgyde, ikke? Der er en generation, der er vokset op i 10 år med relativt meget mere frihed fra burmeserne åbnet op fra 2011 og frem. Og de vil jo en anden. De ser jo resten af omverdenen, og de vil jo noget andet. Så det er også, hele tiden skal vi jo kunne blive ved med at tale alle de her demokratiforkæmperes sag og sprog. Marlene, kan Europa egentlig med troværdighed tale demokratiets sag, hvis ikke vi har styr på vores eget hus? Og hvad vil det betyde for vores evne til at føre den politik? Jamen, det er jo lige præcis det, som er det store spørgsmål, om vi kan det med troværdighed. Og det mener jeg faktisk er svært. Og der går jo heller ikke lang tid, før at Lavrov, den russiske udenrigsminister, eller Putin selv, eller kineserne kommer og siger, hvad med jer selv? Så det er sådan set også derfor, jeg siger, at det er EU's overlevelse, der simpelthen er på spil her. Jeg ved, det lyder dramatisk, men jeg kan simpelthen ikke se, hvordan vi kan give Europa videre til de kommende generationer med troværdighed og tale om demokrati, hvis vi ikke insisterer på at kæmpe for demokratiet inden for vores egne grænser. Så kan vi heller ikke gå ud og prædike demokrati for alle andre. Og det er jo sådan set det, EU har gjort, hver gang vi har givet ulandsbistand til et land i Afrika, eller hvad det nu kan være. Jamen, så har vi sådan set sagt, at det er på betingelse af alle mulige demokratiske kriterier. Men hvis vi så ikke selv kan finde ud af det, jamen, så er det altså meget, meget sværere at tale med en klar, høj, tydelig stemme. Så der har vi altså en kæmpe udfordring. Og hvis man kigger på en graf, det plejer jeg altid at gøre, når jeg er ude og tale om det her emne, siger jeg, altså der er om 10-15 år, så er der kun 8% europæer i verden. Og hvorfor skulle nogen lytte til os? Altså, hvis vi så oven i købet ikke
kan finde ud af internt at insistere på det liberale demokrati, som jo egentlig bare er det absolut skrabet minimalistiske, nemlig det handler ikke kun om valg, det handler også om respekt for frie medier, respekt for magtens tredeling, uafhængige domstole, at der er en anklagemyndighed, man kan have tillid til, når det handler om svindel og alle den her slags ting. Hvis de her minimale ting, at vi ikke engang tør at insistere på dem, og det gør vi faktisk ikke i øjeblikket. Der er ingen, der gør noget i det europæiske råd mod Orbán og Kaczynski og Jansa og så videre, de andre. Der er en masse snak, og så er der en masse tilløb, og så taler man om retsstatsmekanisme. Men jeg vil gerne se det, før jeg tror på, at den nogensinde bliver bragt til at fungere eller bliver bragt på dagsordenen, når det kommer til stykket, fordi det kræver faktisk, at kommissionen tager initiativ, at der er et kvalificeret flertal, og at kommissionen definerer helt præcist, hvad der skal trigger en sådan mekanisme. Og jeg har ikke set det endnu, og i og med, at vi ikke fra Ursula von der Leyen side i hvert fald har set nogen villighed til, måske også fordi hun er valgt på Orbáns nåde, hun kom, kom til som kommissionsformand, ja. Fordi at Orbán sagde thumbs up og ikke thumbs ned. Han ville meget nødig have Timmermans, som var kommissær for det her område tidligere. Så derfor må jeg sige, at min tillid er ikke vanvittigt stor, men jeg tror, at et pres fra civilsamfundet, fra eksperter, fra medier, større opmærksomhed, debat om det. Jeg tror faktisk aldrig, vi har diskuteret de her spørgsmål så meget som de sidste års tid. Så der er sket et eller andet. Der er en brændende platform lige nu for at få gjort noget ved det her. Så det kan godt være, at jeg bliver glædeligt overrasket, men det kræver altså politisk handling. Det kræver ikke strusse-taktikken, hvor man kigger ned i sandet og lader som ingenting. Der må vi se, hvad de gør i årene frem internt i Europa. Her til allersidst, Jonas, vil jeg lige spørge ind til den her alliance af demokratier, fordi din chef, Anders Fogh Rasmussen, han var jo en del af en generation, der har spredt demokrati med magt. Men som Marlene rigtigt siger, så er Europa jo i den situation, at vi kommer til at udgøre en meget lille procentdel af verdens befolkning fremrettet. Det gør Vesten som helhed også, altså den alliance af demokratier. Skal vi sprede demokratierne fremadrettet med magt, eller ved det gode eksempel, sådan som eksempelvis Donald Trump talte om? Hvad tror du er vejen frem? Primært selvfølgelig det gode eksempel, ikke? Og igen, jeg synes, hvis du tager verdens samlede demokratier, så er det jo en stor del, altså man glemmer jo lige de her en meget, meget store demokratier, der er i Asien, ikke? Japan, Indien nu, ikke? Med også sine fejltrin under Modi, men alligevel et demokrati, ikke? Indonesien, ikke? Med 250 millioner mennesker, så der er jo faktisk, hvis du kigger, at størstedelen af demokratiske lande, de lever sådan set i Asien. Ikke, så tit har vi jo lidt Kina som sådan synonymt efterhånden med hele... Kommer lidt an på, hvordan du definerer demokrati, vil jeg nok sige. Jo, men nu jeg tog Indien, Japan, Sydkorea, Indonesien med, som alle sammen er demokratier. Ikke? Så på den måde er det jo ikke kun EU og USA. Når man taler om alliance mellem demokratier, så er det jo også bredere med lige, at Australien også, ikke, som... og der er hele i Latinamerika, ikke? Og i stigende grad også i Afrika demokratier. Så på den måde er det jo sådan set altså et bredere fænomen. Så det vigtigste er jo, at det ikke der kun skal ses som en eller anden vestlig alliance, men også set som den frie verdensalliance. Netop fordi der begynder at være de her alternativer, som ikke er særligt tillokkende, en kinesisk led verden, hvor at det er sådan en form for overvågningskapitalisme, som dominerer. Men først og fremmest skal vi lede ved det gode eksempel. Ja. Jeg vil sige tusind tak, fordi I kom her, Marlene Wind og Jonas Plesner. Og også tak til jer, der fulgte med derude. Husk, at vi snart er tilbage med et nyt afsnit om Europa og den nye verdensorden.